Snestorm. En julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det er så 15. december i dag. Raijin fjernede lyskrystallen, og stendøren gled hurtigt i med en højlydt knagen. Lopis hoppede rundt med tungen ud af halsen og rullede sig i den porøse sne. Halen lårede vildt og kastede sne ud over det hele. Maja grinede og holdt hænderne op for at skærme ansigtet for sneen. Papiret og hendes krystal brændte i lommen, og Maja kunne ikke lade være med at putte hånden ned i og kærtegne dem. Raijin stod i sneen med lukkede øjne og indåndede den kolde luft med et smil på læben. Raijin, råbte hun, og han for sammen. Kom nu, vi skal nå det, inden det bliver mørkt. Han nikkede, og kort efter var de afsted. Lopis sprang omkring, ellevild af glæde, i hvert eneste snedrive. Maja gjorde tegn til Raijin om at komme tættere på hende. Har du undret dig over, hvorfor Aljon ville stjæle papiret? Viskede hun, og han nikkede. Hvorfor må han egentlig have det papir? Aljon havde det lavet gå nogle timer før de tog selv afsted. Har du nogen bud? Raijin rystede på hovedet. Det var tid til, hun skulle sige sin idé. Jeg tror, han er vinterhjælperen, viskede hun, og Raijin så på hende med et ryg. Derfor stjal han papiret, så vi ikke ville se det. Raijin så tvivlende på hende. Det tror jeg ikke, sagde han og så fremad igen. Hvorfor ikke? Udbrød Maja irriteret. Raijin kastede et blik på hende. Fordi det tror jeg bare ikke, sagde han stille, og nægtede at sige mere om den sag. Maja prøvede adskillige gange at grave i det, men han var ikke til at hugge eller stikke i. Snart gav hun op, og de gik i stilhed. Men når Maja fik ondt af ham og snakkede med ham, klappede han i som en østers. Endelig var de fremme. Maja havde fortalt om grotten og om gangen. Raijin var blevet ved med at tale om den gang, hun havde set, og til sidst insisterede på at se den. Han sagde, at der var en chance for, at den kunne føre den til vinterhjælperen. Det havde Majas mor åbenbart fortalt ham. Lopis sprang omkring og lugtede til først det ene, så det andet. De ravgule øjne så sig hurtigt omkring, og hunden luntede ind i grotten. Nu viste Maja Raijin igennem grotten. Undervejs så hun granbukken og sit tæppe lidt fra grotteåbningen, som hun ikke havde taget med hen hos Raijin. At se sine ting gav hende en besynderlig følelse af hjemve. I den korte tid, hun kunne huske, havde det været hendes faste bolig og hjem. Hun rystede på hovedet af sig selv og gik videre. Snart var hun ved gangen, og den var lige så mørk som sidste gang. Denne gang havde hun dog lys. Et nik til Raijin, og de trak begge deres lyskrystaller frem. Lopi skød glad og løb hurtigt forbi Maja og Raijin. Maja nåede ikke at sige noget, før hunden var forsvundet langt ind i mørket. Lopis, skreg hun, og skulle lige til at løbe efter, men Raijin holdte hende tilbage. Glem det. Der er så mørkt, at du vil fare vild. Hvad hunden angår, så har han sin lugtesats. Du har ikke andet end dine øjne, sagde han, og Maja sukkede. Hun lagde tommelfingeren på krystallen og ønskede sig den tæt. Straks lyste den op i et grønt skær. Raijin fulgte hendes eksempel, og så begav de sig ind i gangen. Turen foregik i komplet stilhed. Krystallerne kunne kun lyse omkring 3 skridt op, så de skulle passe på. Mørket lagde sig som et tæppe, og var lige så dominerende som stilheden. Deres skridt ekkoede igennem gangen og skabte en rytme, Maja brugte til afledning for gåturen i det mørke. Men pludselig skiftede rytmen. Maja vendte sig om med et sæt og stirrede på en stalagmit, der stak op af jorden. Fodtrinene stoppede straks, og Raijin standsede op. Noget var hoppet om bag den lige da Maja havde vendt sig om. Men nu ikke særlig godt. Rødbrunt hår stak op, og en lang rød kappe var synlig bag stalagmitten. Aljon, kaldte hun, og han rejste sig langsomt op og så på hende. Hvad laver du her? Han vred sig og gik op foran dem. Maja lagde mærke til, at det nederste på hans bukseben var bidt af, og han havde et stort sår bag på armen. Han gik foran dem i stilhed. Maja prøvede at stille ham spørgsmål, men han reagerede ikke, og til sidst lagde Raijin en hånd på hendes arm. Lad ham være, viskede han, og Maja så forundret på ham. Men han uddybede ikke, og de fortsatte igennem gangen. Hvor mon Lopis var? Den tanke var dominerende i Majas hoved, og hun prøvede at tænke på noget andet, men hun kunne ikke. Pludselig lagde Maja mærke til, at der blev lysere. Hun så forundret på sin krystal, men den lyste lige så meget, som den hele tiden havde gjort. Lidt foran hende var der noget. Hun kneb øjnene sammen og gik langsomt nærmere. I 2 skridts radius var grottegulvet lyst op i et blødt, gult lys. Der var et lille indhug i væggen, og der stod der et rødt lys.
Det havde hvide tal fra 15 til 24, og det var tændt i toppen, halvt smeltet ned i 15. Rejtning gik op ved siden af hende. Helt lydløst stillede Alion ved siden af hende, så hun fik et chok. Han studerede lyset og viste sit håndled frem. Der var en rund skive med pinde, der pegede på forskellige symboler, der sad fast med brede lædersnøre. Alle hjælpere har et lys, et ur eller andet, der viser, hvornår det går galt for verden, hvis de ikke får ordnet deres ting. Hvornår man mister herredømmet over sin årstid, så vil den stå på egne ben. Vejret går helt kuk, som snefstorme og vanvittig regnstorm, forklarede han stille, og Maja stirrede på lyset, der nærmede sig 24. Rejtjen så på den med rynket bryn. Så den 24. hvis dyrene ikke har deres støv og pelse ved dyrene, han lod sætningen hænge i luften og sank en gang. Maja nikkede. Snestormene vil rase, og alle skovånderne vil gå under. Det var så 15. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.